Den formel, vi gerne vil have bevist, er A0 er lig med y gange 1 minus parentes 1 plus r parentes minus i ente divideret med r. Forskellen på nutids- og fremtidsformen er, at der bliver tilføjet renter hver gang. Det vi har gjort her, det er, at vi har sat formlen fra A0 ind. Derfor så mangler vi kun at gange 1 plus r i ente ind. Det vi skal gøre nu, er, at vi skal gange det her led ind med de to led her. Det vil sige, at den kommer til at hedde A0 er lig med y gange det første led 1 r ente gange det her led y gange r minus 1. Og så ganger vi det her ind med det her, altså minus 1, så den hedder minus 1 gange 1 r minus ente. Og den har vi så fået op på brøkstregen, den her, så der står stadig r hernede. Ja, okay. Ja. Nu. Fordi vi har to led, som minder om hinanden, så skal vi bruge denne regneregel, som hedder a ente minus n er lige med a nulte. Det vil sige, at den kommer til at hedde a nulte er lige med y gange første led. Og fordi at n minus n er lige med 0, og så minuser man med det sidste led, som er tilbage. Og divideret med r. Fordi vi har 1 plus r i 0, som er det samme som a i 0, så giver det 1. Det vil sige, at den kommer til at hedde 1 minus parentes 1 plus r i ente divideret med r, og der står stadig y her som en gange på. Og derfor har vi bevist, at det her er formlen.